don't know. Wait. Come on. Give me a hand. What? What for? This is a train yard. We Hey, can get one of these spare you're trains working again. Look around for the engine. Jeg trækker tog. Train assembly incomplete. Please attach engine and fuel car before initiating departure sequence. Der er noget her, der sidder. Vent lige, hvordan fjerner den her? Vi skal have den hele herop til. Eller kan du køre den her vej, eller hvad? For helt af, så ved jeg ikke, hvad vi laver. Nej. Nå, jeg er velkommen til part... Ja, jeg er velkommen til part 2. Han der! Åh, vi skal ind her. Hey, jeg vil stå på den, Yay! Jeg føler mig som et... Hvad skal vi nu? Skal vi så trække den her ned, eller hvad skal vi? Hvad? Nå, okay. Nej, vi skal trække den hen til den anden der. Kan vi ikke? Så skal vi trække den her. Kan vi heller ikke. Prøv at trække. Nå, jeg tror, jeg ved det. Prøv lige vent. Nå. The engine is in position. Please attach fuel car before initiating departure sequence. Så skal vi tage den her på. Hey, den. Kom så. Ind med den. Den skal ind i den. Kom så. Sådan. Så sidder den. Det er godt, hva'? Det lyder så forkert. Og så det vi så skal gøre nu, det er at gøre sådan her. Nej, den er tilkommet. All train cars are aligned. Spændende luft. Departure process initializing. Hey, hvad med os? To the rear of the train. Hvad med os? Hjælp! Svin! Alright, Norton. What the The train's hooked up and fuck? ready to head out the south gate. Hey, vi hopper op her. Hvordan hopper man? Man kan ikke hoppe i det her spil. Alright, understood. Her. I'll close in once you clear the city. Be ready for pickup. This is gonna be tricky. Op. Op med dig! Carver, can you tell me anything about Ellie's disappearance? Right now? Where was she last seen? Is there a chance she's alive? We were at the Keyhole station. She shocked out to some secret coordinates she'd found, and then we lost contact. Chok. Man, she's got grit. Han griner af min kæreste. She's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her yet. Ja, du griner med, at min kæreste er blevet væk ude i alt det der. Stit svin. Jeg går uden dig. Fuck, det skader. Here comes the cavalry. Jeg var bange for, at der kommer monster, Which der ship kommer is ud ved the siden. Eudora? The bigger one that just flew Jeg over vidste your head. det! Min mus ikke. Jeg kan ikke flytte. Sådan der. Jeg kan heller ikke flytte min. Jeg fik headshot. Lol, de her skib! Ja, men det har vi også. Kom nu! Shit, lost the main battery. Isaac, get your ass up here. Fuck! Okay, vent lige på mig, jeg er lige... Oh my god. What? Kom nu, din dovne hund. Vi skal afsted. It's now or never, Isaac. Come on. Jeg vil have ham her med. Jeg kan ikke tage ham med. Ses, fuck dig. Hey! Hey, hvordan kom du op for mig? Hvorfor griber du ikke fat i mig? Du står bare sådan. Skal jeg med? Ej, jeg skal ikke med. Skal jeg tage ham? Nå. Så kan jeg så ikke lige, du faldt ned bagefter. Tomat. Lige efter jeg faldt ned, så faldt du ned for skibet. Okay, jeg tror jeg skal... Oh my god! Han har en shotgun. Okay. Løb! Bag me! Kom nu! Jeg prøver! Skal så! Jeg skal spam me!
Det svin, du dræbte mig! Tomatsmårkage. Det stod bare på min skærm, sådan en flimrende tomatsmårkage. Tomatsmårkage. Hey, jeg har fået alkohol. Jeg tror, jeg er blevet fuld. Jeg vil gerne have noget mere alkohol. Jeg må gerne få min dragt snart. Jeg kan ikke sådan lige gå nøgen rundt. Who's that? Fuck, mit hoved det er ødelagt. You leave him behind? He's dead. Dana killed him. And his mother. Og så skræm jeg sig ud. Sorry. Yep. Yeah. Don't be. We're not friends. Nå, vi er ikke engang venner. Dit svin. Jeg tror vi var venner, Tomat. Try harder Hvad next sagde time. Han sagde vi ikke var venner. Isaac, a weekend. Yeah. You're not Good, we're friends. almost there. Get your asses to the bridge. You heard the man. Men, hvorfor skal du pege med din pistol? Du behøver også ikke pistol, bare grund af at jeg er her. Jeg er helt fresh. Nej! Først jeg gør slå på dig. Nope. Mad! Det er bøger. Det gider jeg ikke. Hvorfor tramper du? Hey, skud! Hvem tisser på din sukkermad? Jeg kan ikke have flere skud mere, så er jeg fuld. Så sig til, hvis du mangler skud. Jeg tror jeg har 200. 13 days ago, Åben. Agent Ellie Langford and her team attempted a blind shock to an uncharted Jeg tror ikke, planet. det er meningen. Believes Eller er det? it holds the secret Det tror jeg. to stopping this Barker Det epidemic. kan godt være, det er motoren. But we've been unable to make Motoren! contact. Our Det er number one motoren. priority is finding Hvor er det skyld? Den her vej. her team. Hvorfor fanden skal vi... What the fuck? Vi er inde i hyperrummet. LOL! Det er skarpt lyst. Oh my god. Det er trippy det der. Epilepsi. Det er fandme egentlig et stort skib. Hvorfor har vi kun 3 personer på det her skib? Hallo? Hvad mener man 3 personer? Hvem ellers? Os to og ham der kaptajn, vi er de eneste på skibet. Hey, nu bliver den lilla. LOL! Det eneste der var hernede, der var skud. Og en emblem. Jeg fandt endnu et artefakt. Jeg finder... Fuck, hvor fail! Hvad? Det er skarpt! Klar til at dø af lysforstyrrelse. Hvorfor er vi kun 3 på det her kæmpe skib? Det giver sgu da ikke mening. Er alle døde, eller hvad? Jeg kommer for at blive slået ihjel. Hey, der er flere mennesker. 15 seconds to target. Standing line, do you shop? All right, people, we're going in blind. Der er 3 andre folk. Inspector. Rosen, Så vi er 7. Vi er 6 på det her skib. Beacon locked. Yippie! 5, 4, 3, 2, 1. Det ligner dødstjernen. The hell is that? Moon. What's left of one. Hej. Rosen! I see it! Det var fandme hurtigt bevægende, det her skib. Hvad fanden er det sket her? Christ. Uden at gå stå. This place Tomat, is hvad fanden har du lavet her? More like Ja, a graveyard. jeg har stået og teaset i Sign vores. of Ellie's Okay. ship? I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry, they're sovereign colonies' warships. You serious? LOL! Be over 200 Så du, hvad years hun old. gjorde? Hey, I'm getting something. Nej. Hvad gjorde hun? Hun sad bare lige stille ned, og så lige pludselig så rettede hun sig bare op mega hurtigt. Det gjorde det ikke for min. CMS Rona. Det gjorde mig med. It could be Det så Ellie. mega væk ud. Hallo. So, Det, alle de her skibe, det var de der russiske skibe for 200 år siden, som slog os ihjel. Før, altså. lights. Dem, der slog os ihjel i starten. Beacons. Hang on. No. Mike! Rosen, get us out of here! Hvad fuck er alle de røde pletter der? Miner. Vi kommer ind i et minefelt. Det var også flot. Nu bliver jeg bare smidt ud. Ja, nu er vi i hvert fald snart kun 3 mennesker. Jeg kan bare løbe. I bliver nødt til at kravle hen ad. Jeg kan løbe. Hvad fanden? Hvordan giver det mening? Jeg løber så bare. Hvad fanden laver du, boss? Carver, goddammit, give me a hand here! Hvorfor smadre? Hvorfor? Here! Grab some of that paneling and seal up that doorway. Since when are you giving the orders? Since somebody else has a fucking plan. Look, I'll explain as I go. Carver, where can I find an EVA suit? Carver, down that way! Jeg skal have, nu skal jeg ned og have en dragt, og du får en maskingun oven på din anden gun. Har jeg det? Ja, på mit skærm, der havde den der pistol. Oh my god! Hey, ingen gravity. Jeg kan flyve! Gravity engaged. Nå, tak for lort.
Jeg kan ikke trække vejret. Okay, du må skifte. Jeg løber på vinduet. Oh, shit, man skal ikke gå på vinduet, fordi hvis jeg skal ikke på. Jeg kan ikke andet. Au. Ah! Hej. Lad mig overhale. Du bliver glemt der. Hvor er den grim, den der? Vil du have... Hvad vil du helst overleve eller dø? Jeg gider sgu ikke sådan en grim en på. Den er jo lavet af gummi. Det er meget. En mask! Tak for hjælp. Nå, så det. Du har lige reddet mit liv. Fuck, du er sej. Ja, i forhold til dig. Ja, det var den sejeste. Kan du flyve? I'm gonna try to free it from out here. Ej, det er ikke så vigtigt at samle skud lige nu, vel? Jo. Det skal du... Nå, du flyver bare ind. I can see the room. Rosen, Hvilken vej skal vi? Der er to brace piler. yourselves. Wow, wow, Once I wow, wow. release the clamps, it's gonna blow us clear Godt, to det your er door. godt, Everyone find something to hang on to. Hey, tryk B. Vi skal herop. Kan jeg ikke, hvordan kommer jeg opad? Mobilhesten. Vi skal ind her. Eller skal vi ovenover? Jeg tror, vi skal ovenover. Ja, vi skal ovenover. Nej. What, min mand, den vender forkert. Jeg er så vel lidt tør for ilt. Ses. Jeg tager hjem. Kan jeg få en fyringsattest nu? Hey, vi skal ind i de der døre. Nej, der. Jeg er ved at lidt tør for ilt. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Hey, der var noget, der åbnede der. Nej. Det viser slet ikke, hvor vi skal hen. Nå, jeg prøver lige at flyve tilbage der til, hvor vi var. Så man kan bare lige flyve ind igen. Hey, vi skal samle nogle af de der kasser der, tror jeg. Nej, det er bare magasin og sådan noget. Så jeg tror ikke, det er meningen. Man kan vende din skærm også bare helt på hovedet, eller hvad? Det ved jeg ikke, for jeg ved ikke, hvilken vej der er hvilken. Nå, min skærm, den vender sådan skråt dem i gang. Hjælp mig! Ah, Mina! Hej. Hvor fuck skal vi hen? Jeg tror altså ikke, der var lyd i rummet. Er der lyd i rummet? Hvad mener du med det? Det siger man da ikke er. Man siger, der ikke er lyd i rummet. Vent. Ej, helt ærligt! Hvad skete der? Jeg åbner døren. Fucking nice, godt. Det var grund, vi skulle trykke de der til siden jo. Dem der med pilen på. Activate. Wow! Tak for lort. Din hjelm. Hvad så med mig? Ja, fuck dig. Du er ikke vigtig. Wow, hey, du fløj af, jeg er på. Ha! Ja, nu får jeg lov til at flyve. Hey, jeg får også lov til at flyve. Vi skal flyve. Skål vi alt. I can't slow it down. Try to steer towards me. Mina. I can almost reach you. Whoa, mine. Oh shit! Mine. Det er meningen, du skal skyde minerne, bare lige så jeg ved det. Jamen, jeg fløj ind i en ting. Hvor dårligt. I can't slow it down. Try to steer towards me. Back. I can almost reach you. Nogle gange der mister du bare din forbindelse. Mine. Ja, skyd den! Oh fuck, det er det! Oj! Wow! Isaac, where are you? I'm coming. Wow! Just hang on. Miner! Wow, det bliver kun sværere og sværere. Ja, det bliver hardcore det her. Wow, shit! Scheisse! Heldigvis så sikrer pistolerne for minen på os. Nej, min skam, den er gået i stykker nu.
Jeg banker det skud. Jeg ved ikke, om jeg er død eller ej. Du er ikke død. Jeg sætter på pause. Hvad mener du? Hvad er der galt? Jeg sætter lige på pause, det er fordi noget af mit kabel fra min skærm, den er sprunget. Hvad gør du så? Ja, sådan der. Then punch through it! Ja, så har man bare. No! Hvad skal vi gøre? Au. Du døde? Hvad døde du af? Jamen, hvad skulle vi gøre der? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Vi overlevede. Nu skal vi hen til den der tings derhen, der flyver rundt. Vi har kun 200 sekunder strøm tilbage, så vær hurtig. Hvor er du ude henne? Prøv at skyde og høre. Prøv at skyde og høre lyden. Jeg kan ikke skyde. Hold højreklik inde. Nå, men jeg ved godt, hvad man gør, men jeg har ikke... Looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get inside. Jeg er inde. Ja, hvordan kom I ind? Herhen på den modsatte side. Herhen. Hvordan går man så ned? Bare ind. Bare kom ind, så lukker døren. We've got air. And dust. Any sign of Ellie? No. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Det er dejligt, det var lige ildt der kom der. Hvad fanden? Nå. Det er det, prøv lige at kigge herop. Kig derop. Hvordan slår du lys til? Hold 6, så kommer der også lys. Nå. Der kommer lyd. All is closed. What the fuck? Hey, Emma. Den virker ikke. Kan man høre, at jeg kan se tv? Nej. Hey, sådan her. Her er en dør, der er åbnet. Jeg kan godt lide, de går bare ikke hen og så... De går ikke hen og gør det manuelt. De skal bruge deres fucking magi på det, eller hvad du vil kalde det. Se. Nå, vi åbnede for dem. Jeg har en kasse. Hvad vil du gøre ved det? Man kan bare skyde dem. Hey, den skal man også putte det på. How much longer? Yeah, we're working as fast as we can. Mark's really pale. I can't stop the bleeding. Hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. Right there. Now get in here and give me a hand. Your partner is waiting. Vi skal være to til den her. Yeah. Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke. Send me the coordinates. I'll go check it out. Here you go. Hey, don't stray too far. Hey! That's an order. Ja. Hvad så? Jeg har lige åbnet den der. Wow! Hvad så? Fandt bare en gun. Nå, hvad for en gun? Ved jeg ikke. Jesus. Tesla coil. Coffins everywhere. Looks like some kind of a funeral. Kan jeg ikke samle den op? Executions. Why do you say that? Bloodstains on the wall are at height. Sådan. That's no good. Og dem der er dumme. Hvad er det? It's a dead end. Det er en safe station. Tror jeg. Nej, det er batteri. Den der skal vi stikke åbne den nu. Gik du op ad trapperne her? Hey, den her, den virker. Nej, jeg har fundet noget, der virker, så man kan opgradere sin våben og sådan noget. Jeg prøver lige at gå op ad trapperne. Nu kan jeg få en Tesla coil. I bet I can make a better weapon than this one. Yeah, smart thinking. Okay, når vi er færdige med at lege dernede, så skal vi lige op til de her trapper der. Jeg har lige været op og kigge. Og hvor den der graderingsmaskine henne? Okay. Nå, okay, så man kan opgradere våben. Fedt. Hvor er den henne? Find mig, så jeg står nemlig lige ved siden af den. Er du oppe ovenpå? Nej, jeg er nedenunder. Lige der, hvor vi gik ind ad døren. Lige her. Jeg kan ikke se dig. Her.
Der. Her er maskinen, den virker som den skal. Jeg har lige puttet Tesla-coil på min pistol. Det er nemlig noget, du kan lade putte på pistolen, der kan putte en Tesla-coil. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men jeg tror, der er stød i min skud. Hallo? Ja. Jeg tror, jeg har puttet stød i min skud nu. Ja, jeg kan skyde med stød. Okay, der kom lige en sound, fordi jeg lige har åbnet noget. Nå jo, man kan godt hoppe på en eller anden måde. Sådan hop-agtigt. Fuck, jeg skyder også med stød. Prøv at se. Oh my god. Oh my god. Hvad fuck er det for en gun? Er I den her? Nej, det er. Hvad fuck er det for en gun, du har? Det var egentlig lavet. Har du Ser selv den lavet syg den? ud? Hvordan har du lavet den gun? Fuck, den ser syg ud. Jeg vil også lave en gun. Hvordan laver man en gun? En gun? Jamen, jeg trykker bare på forskellige knapper. Fuck, den er syg, man. Jeg vil også lave en gun. Men det var sådan, jeg puttede talsekår på et eller andet. Nå, okay. Og så, Men lige lad mig ikke tjekke noget så. Tror jeg ved. fuck, den skyder med, Den skyder nemlig med stød. den skyder med 5. Den har 5 af de der streger der. Bam! Fuck, den er syg. Prøv lige at vente på noget. Jeg prøver lige at se. Vent lige med at gå nogle steder. Jeg begynder bare at gå op ad trapperne. Nej, det var ikke det. Nå, lige meget. Jeg puttede talsekår på. Jeg får bare for en af våbnene, altså den der cutter der. Ja, tror Okay. jeg. Jeg beholder det på pistolen. Jamen prøv at se, jeg kan skyde med 5. Kommer du op ad trapperne? 2 sekunder. Og det er sådan en stige. Hvor er Nu du ved jeg, henne? hvad for en side det ikke er i. Det er ikke den her side. Det er den anden side, vi skal op i. Der er ingenting her. Jeg ved godt, hvor vi så skal hen. Hey, smadre glasset, smadre glasset. Virker ikke. Det er fandme vildt den der, det er jo en helt shotgun. Prøv at se. Skal jeg bare skyde? Ja. Den er sgu voldsom. Prøv at se min. Den skyder bare sådan. Den gør bare det her. Prøv at kigge på langs med den her. Prøv at kigge. Ja. Der var det papir derovre. Oh my god. Ja, det var sådan en ren lyn. Jeg kan godt lide, at du kan putte attachment på din våben. Det synes jeg er fedt en. Det er så også første gang, jeg er fed. Ja, det er faktisk, det er sandt nok. Der er blod her, og en kop. Nu har jeg blod i en kop, der er en støvle. Nu er jeg bange, en støvle. Jeg kan høre brøl. Det kan jeg ikke. Blåbær for kælbøk, der er bød. Mere blod, og flere kopper. Fuck. Pas på, jeg kunne høre en lyd. Den får bare stødes med. Au! Okay, nu er jeg en, hvad? Kill him with fire! Fuck, min gun, den er ikke stærk nok til at dræbe dem. Wow, det kan godt. Og så? Tak for kaffe. Hey guys,
We're in Fuck, de er trouble. store. What is it? What's going Hey, hvad on? var I det? just got jumped by what's left of the crew. What? Fik du No også one sådan could have den... survived out here that long. They didn't survive. They got turned into those things. What? Okay, what do we Venstre do? klik, Keep venstre your klik. weapon ready. You stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs. Skal man Got det? that? I said you got that. Yeah, okay, okay. Hvad skulle man med de der store bukser der? Ingenting. Nå, skulle bare flytte den. Det var grund af, at de stod i vejen for døren. Det er et biograf. Ja. Nej, det er en klasseværelse. Wow! Der sker altid noget slemt i et klasseværelse. Ja, selvfølgelig. Jeg tager den her kasse med, så kaster den i hovedet på den næste. Jeg kan Hallo, ikke monster på et skud. hvis du finder en til, så sig lige til på grund, så vil jeg kaste den her i hovedet på den. Åbn døren. Og jeg er klar til at kaste noget i hovedet på den. Vent til den kommer ned, vent til den kommer ned. Jeg vil kaste den her i hovedet på den, jeg er ligeglad. Hej. Hallo? Dø! Det virker ikke. Hallo, min gun, den kan dræbe på et skud. Bum. Fuck, gå væk. Fordi hvis den lige gider... Nej, så de skyder. Jeg kan godt lide det spil. Jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Jeg synes også. Så er det sjovt at spille med dig. Grund du bliver bange. Ja, men altså, jeg er jo ikke vant til sådan Og du har lov til at skrige, det har jeg ikke. Ja, det virker altså ikke der. Det er en elevator, Clovo. Nå, Janne kan må ikke skrige. Ja, Det vil jeg bare have. Wow! jeg reddede dig. Tror jeg. Fuck, jeg er lidt liv nu. Jeg skal bare lige hele. Ingen slår min ven. Er den ikke død? Jo, den er død. Nej! Den er død. Den er død. Skal I være sikker? Hey, kig lige på mig i øjnene. Prøv, jeg tror faktisk, jeg får et rødt lys i hovedet, når du kigger. Ja, jeg får et rødt lys i hovedet, når du kigger på mig på grund af dine øjne. Jeg kigger også ned på gulvet, så får jeg rødt lys. Jeg får blåt. Jeg får sådan et blåligt grønt lys. Ja, den her vi skal tage. Det er det ved ham. Den er lukket! Fire! Fire! Isaac, where the hell are you? Ja, vi skrider, vi vil ikke være en del af det. Crossover tube. We're running low on ammo! Make a barricade. Prøv at bare se de grønne lys der, hvor du kigger. Ja, du ved godt, vores venner de er ved at blive slået ihjel. Hey, der er en mand, der flyver rundt. Jeg vil ud og lege med ham. Pris alt. Whee! Jeg ved ikke, hvor alten er, men altså. Whee! Det var ikke det sjovt. Det er jo ikke det, der gør det sjovt. Det er bare slemt. Hvad fuck er det der? Hallo? Kan jeg få en læge? Jeg vil gerne vide, hvad det der er. Der er mange af dem. Skyde tentaklerne af dem. Lige meget. Hvad? Du skal skyde tentaklerne af dem. De skyder nemlig dem her. De er også med i toren. Se. Nej, mand. Nu skal du dø! Det er faktisk meget svagt over for stød. Fuck, den er ulækker. Prøv at se den. Okay, opad. Hej. Skal du også stjerne, det skal vende til hovedet. Du skal altså trykke alt for at lande. Klart. Hvad? Vi skal op ad trappen. Det kan aldrig gå galt. Jeg flyver herhen. Flyver du stadig? Ja. Hey, der var en gun! Wow! Hvor? Jeg vil have en gun, Hvor? Nå, det har jeg, eller hvad var det? Sådan til opgradering. Hvorhen er det? Ja, Hvorhen er den? jeg fløj bare forbi her. Jeg fandt den. Jeg tror ikke, det var en gun. Det var i hvert fald bare et eller andet. Kig lige rundt og se, om du kan finde nogle items. Hvilken trap skal vi hen til? Følg mig. Fuck, du så lort ud. Bup. Jeg kan godt lide, du står bare sådan og rusher på røven på min skærm. Jeg ved heller ikke lige, hvad sker. Jeg kan ikke få min gun væk. Det fandt en tekstlog.
Op ad trappen. Jeg kan faktisk bedre lide min dragt, end min er mere gummiagtig. Det er latex. Den er blød i sengen. Jeg kan ikke komme op ad de her trapper der. Hvorfor? Jeg flyver op. Ja, du kan ikke flyve herinde. Hvorfor kan du ikke komme op ad trappen? Sigter du stadig med dit våben? Jamen, det kan jeg ikke få væk. Nå, hvad var det nu det var? Det var en knap, der blev ved med at sigte. Jeg kan ikke huske, hvad det er for en. Nå, det er crab. Det er caps. Ja, nemlig. Flyt dig. Okay. Hvad så, Mester Rødøje? Hvis man ser dig i mørke, så er det faktisk lidt skræmmende. Klapper! Norton, you there? Yeah, I'm here. Alright, I think that's holding them for now. Good. The SOS is coming from Fuck directly dig above me. stille, man. And it looks like I found the ship's primary Nice. generator. If I can get power going, it should unlock the No! crossover for you. Alright, what about you? There's an elevator here that Sit goes back, to the y'all. spire. Ja, det er også det, vi skal. I'll meet you at Ellie's coordinates. Der er en til. Nej, du skal ikke trække den op, den skal være nede. Jeg trykker lige ned. Hallo, vi skal trykke den op på samme tid. Kør den helt op. Okay. 3, 2, nu. Hvad er det? Der er nummer 3. Men det, prøv lige vent. Nå, jeg ved, hvordan man skal. Hvad? Man skal højreklikke, når man er helt nede. Så låser den der sig fast. Altså venstreklik? Nej, Venstreklik. Det var alle 3, så tror jeg, der er en knap herinde, vi kan trykke på. Der er stadig noget, der mangler noget. Der er ingen generator, den virker stadig ikke. Etteren den er rød, hvad for en er etteren? Etteren, det er den her. Nå, vi skal også lige dreje den rundt. Ja, det er kun etteren, der er rød. Jeg har taget en generator. Ja, jeg tager den anden. Nej, for vi bliver angrebet. Okay, jeg tager den her generator. Jeg ved ikke, hvor det er henne, vi bliver angrebet fra. Ah! What the fuck? Jeg er ligesom i gang med noget, man! Jamen, jeg skal i gang med noget! Fuck! Vi er døde. Du er død! Der er du død også. Your co-op partner has dead. Død! Okay, vent med dig. Hvordan drejer du den rundt? Oppe i toppen, der sidder sådan en lille en i toppen, som du skal holde FN på. Sådan der, jeg har slået den. Nu er det der rødt lille monster. Oh, fuck! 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 Hvor får de øl så fra? Fuck! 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 Go! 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 Jeg kunne på den. Hvad er der? Wow! Fuck! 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 Jeg kunne på den. Hallo, har du ikke medic? Jo, jeg har et par. Okay, så cool. Jeg har helt vildt mange. Mangler du nogen? Hvad? Hvad? Mangler du nogen? Nej, jeg har nogen. Jeg drejer lige den der en generator omkring. Ja, det er også den, vi mangler. Hvad laver du, hund? Nej, min hund der går over til mit tv, fordi der er sådan en bamse og snuser til tv. Hjælp! Jeg står og bliver voldtaget. Fuck, den var tyk, den der strål, man. Okay, det er så. Hold inde. Nej, du skal holde inde på en knap til højre. Der er en knap inde i den anden side.
Jeg lige tændt for strømmen. Hey, we have power. The crossover just opened up. You're welcome. Rosen, Locke, you stay put. Isaac Carver will rendezvous at the Spire. Ah, de kommer! Gør nu! Nå, jeg går... Hjælp! Det er meget. Jeg har åbnet døren her. Jeg ved, skal vi den vej? Jeg tror, der er ikke andre vej. Nej, der er den nemlig ikke. Slipper sikker. Hej. Jeg kan bare kue mig selv imens. Det har jeg også gjort bare lige for at få fuldt liv. Ja. Jeg kan høre noget strøm. Døren. Nu kan være andre døre, der er flere døre der virker. Den er låst. Vi skal ikke have noget, for den dør den er låst. Wrong way, mate. Så vi skal op igen. Prøv at se, kig på min røv. Jeg ved du vil have den. Fuck, den er lille, mand. Hey, min røv er altså ikke lille. Nej, men altså på en dragt, så ser den lille ud. Jeg har en fat ass. Det var sgu da helt utroligt. Larmer det? Nej. Hey, en elevator. Røv. Lad mig bare kigge på min røv. Den buller sådan lidt ud af... Lad mig kigge på min røv. Kig på den. Du holder dig væk fra min røv. Jeg har ikke noget at sige. Gider den der snart åben, eller hvad? Hey, prøv at se. Det ligner et præsidentens tegn. USA! Hey, prøv lige at trykke på middle mouse button. Du ved, den der lille knap i midten af musen. Hvad skal det med den? Prøv at trykke på den. Prøv lige at sigt. Og så tryk på den. Sker der ingenting? Nej. Okay. Der skal kun noget ved din gang. Hey, prøv at se, vi har fundet dem. Vi har fundet vores venner. Eller nogen. Fuck, din røv, den er lækker, mand. Ad! I knew you were too stubborn to die. Fuck, hendes røv. Captain, is this him? Jamen, din røv, da du gik, den gik bare sådan. Isaac Clarke. Great to Og meet bullet. Lord, man må ikke ryge den. No smoking. Marker ops. This here is Jennifer Santos. Ser som bløder. Little lady with a big brain. If it's true you can decipher the marker script, Han er ved dø. this Hvorfor mission might hjælper vi still ham have så a ikke? chance. Isaac, thank you for coming. Like I had a choice. I know, I'm sorry. But I have so much to tell you. Alright, come on. We have to get out of here now. Så, nu tror jeg, der kommer Yet. monster. Isaac, we need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it Jeg says. godt lade være med at diskutere, og så... LOL! Har du set hendes øjne? Se, når jeg er blå, den er grønt. Take care of your crew. Ja. They need you more than I do. What the fuck? Men du er skrevet fra mig, dit svin! Hun er død nu! Hvem er død? Ja, hende der pigen der, fordi hun er... You could have warned me about Ellie and the captain. No one cares about your love life, boy. Her en bænk, nu kan jeg også gå der med en gun. Jeg skal sgu op om min. Wait of fire, nice. Nej, så går jeg ud af den, for fuck's sake. De her controls, de er mega dumme. Hallo, jeg har brug for din hjælp her, kom nu. 2 sekunder, jeg er lige i gang med at bygge på mit våben. Kom nu, man! Fuck dig. Nu kommer bare smadre det hele. Det gælder ligesom løver døde der her. Træ! Eller hvor skal vi hen? Vi ser den her ingen vej. Hey, vi skal sgu da tilbage, der hvor vi lige har været. LOL! Vi skal ind i elevatoren igen. Men jeg er lige i gang med noget. Jeg tager bare elevatoren. Hej hej. Waiting for partner. Ja, det kan vi jo godt sige. Jeg har lagt det ved elevatoren. Kommer du? Jamen jeg er lige i gang med at bygge på mit våben, slap lidt af. Mit våben ser... Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god, mit våben er blevet fedt! Wow! Hvor skyd! Åh! Jeg elsker det her spil. Så fedt. Jeg elsker de her våben.
Okay. Backpack. Okay. Så nu har jeg et fedt våben, og det har du også. Jeg ved hvad den her video skal hedde. Hvad? Weapons? Ja, fed våben. Nå, kom så går vi. Den har vi. Nej, vi skal sgu da ind i elevatoren. Skraldespand! Jeg vil skubbe den. Hvor er skraldespanden? Jeg kan faktisk skubbe den. Du se. Okay, det var du ikke. Det skal den bare væk. I'm sorry about that. Det her våben, det er så sejt. Prøv at kigge, når jeg ikke sigter, så sådan foldet nedover, ligesom en mund. Mit våben, det er en mund, prøv at kigge. Ja, det er ikke. Jeg snakker til dig, prøv at kigge, jeg snakker til dig. This is do or die. We're stuck without your help. Are you with me? Doesn't look like I have a choice. Yeah. Perfect. Now what? Nej. Hey, vi er ude. Ja. Okay. What? What the fuck? Oh my god. Okay, hvad er lige sket her? Det ved jeg ikke. Jeg lige 2 sekunder. Jeg skal dreje mit stol lidt, på grund af at jeg ødelægger gulvet, åbenbart. Skyder på. Oh my god. Var det en dum idé at skyde det? Det er ulækker. Vi er nødt til at kort. Nej, vi kan ikke kort. Hvad fuck skal vi gøre med den? Altså. Hvor forbi. Sådan der. Så nu er mig og mit fede våben her. Hvad laver du? Den har puttet den indenfra. Nej, skyd der. Skyd det orange. Løb. Fuck. Hvorfor skal vi skyde det orange på en wall? Den orange er. Den blev ved med. Jeg fik den der. Der. Mangler jo kun nogen af dem. Wow, monster! Hjælp! Jeg tror godt, jeg skal lige have lyden lidt mere ned. Lyden den er stadig for høj. Nej, lad være! Jeg skal have lyden ned, sagde jeg. Jeg skal lyden op. Stop nu! Sådan der. Ja, det er bedre. Wow. Hjælp mig. Jeg tror, det er, jeg laver. Der! Oh my god, prøv lige at kigge her. Boom! Det er bare... Boom! Hold kæft, mand. Du har en bedre godt end mig nu. Min skubber mig med den, slår dem ikke ihjel. Så. Ja! Vi har mod 2 monster nu. Prøv lige at se, mit våben hænger lige her. Hallo, vi er mod monster!
så. Se stille. Jamen, du står bare og leger. For helvede. Hey, prøv at kigge, hvad jeg er rundt på. Ah, jeg har en savklo. Prøv at se, jeg har en savklo. Piller ned i dit øre, og jeg renser dit øre med hans barberbladarm. Oh my god! Sid fast i taget eller andet. Okay, det her våben, det kan ikke slå ihjel, men det kan skubbe den, og så kan du skyde dem ned. Så det er faktisk meget smart. Det er en team gun. Tror du, vi skal derned? Det er den eneste vej, vi kan komme, så ja. Hvorfor kan vi ikke bare glide ned, eller hoppe ned, eller et eller andet? Det tænker jeg så, det er mega sådan. Vi kan flyve, helt ærligt. Min albu, den klør. Klør din albu? Nu skulle jeg under en ting, der kløede. Ej! Ikke igen, det er det. Jeg bliver trukket ind i den. Jeg kan ikke lide det her. Ah! Au. Ja. Hvorfor? Undskyld, jeg døde. Okay, nu kom vi flytter. Jeg flyver tilbage, ses. Nej, du skal ikke skyde, du skal trykke C på den, så den bliver langsom, når du kommer tæt på. Ja, du ved, du skal gøre den langsom, ikke sigte på den og trykke C. Okay? Nå, sigte på den. Okay. Sådan her. Bare følg efter mig. Ja. Og så hurtigt igennem. Er du med? Ja, hernede. Det er de baner. Jeg kan bare... Nå, man kan også bare trykke Alt G, ja. Der er en stige. Er der nogle items? Nej, der er bare trappen. Stien. Vil du op først, eller skal jeg gå op først? Jeg går op først. Så jeg kunne lige kigge på min røv. Ej, det fik du vist ikke lov til. Jeg vil gerne kigge på din røv. Kom tilbage, jeg vil se på den. Okay, jeg tror lige vi klipper videoen op her.